Det, der går hånd i hånd i Premier League, det er fysik, det er teknik, det er hårde dueller, og det er et opskruet tempo. Der er en vindermentalitet uden lige, og det elsker jeg Premier League for. Derudover, fansenes indlevelse fra tilskuerpladserne gør, at der er en helt unik fodboldoplevelse i England.